Velkommen til den her video. I dag så spiller vi Fortnite sammen med en af mine venner, der hedder Jonas. Ham kan jeg også gå ind og abonnere til. Det er JDM Gamer. Og hvad raider i mit nye skin, det er det der Mexico. Nu kan jeg ikke lige se det foran. Det er slet irriterende, man ikke kan det, men hold da op, Jonas. Der fik jeg nok tultato. Så skal vi spise de her pizza. Hvad er det for en? Og jeg må beklage, at I ikke kan høre Jonas. Skal vi lande i Siemens Stark? Siemens Starks. Ja. Lækkert. Hold kæft, det er svært at trække igennem det her. Bare med at synge det, mand. Now let's break together. Any warfare. En shotty. Det er min første gang, jeg prøver at spille med det, jeg skal egentlig. Jeg har også kun lige købt det, så. Er det bare mig? Plejer det ikke at koste sådan 1.500? Det ved jeg ikke lige, men det koster 1.200. Kan I ikke lige skrive ned i kommentarfeltet, om det, hvad det koster normalt? Er det bare 1.200, eller er det 1.100? Nej, 1.200. Det er bare det her skin, hvad den koster. Jeg synes bare, den plejer at koste 1.500. Det kan også bare være mig, der er idiot. Nej, men det tror jeg bare. Så også for mig, jeg er også inde i min bygning. En lille shotty. Den shot. Hold. Hvorfor? One. Crackle. No. Sniper. Er jeg i level 1? Det stod der bare. Nej, der stod bare, at jeg var i level 1. Der stod, Tip-top træsko dræbt. Eller Tip-top træsko level 1. Men jeg er i level 63. Det kan man ikke. Altså, skulle din GTA også opdatere? Skriv noget i kommentaren, hvis I også spiller GTA. Hvis I gør, så vil I nok, hvad jeg snakker om. Hvis I ikke gør, så vil I nok ikke, hvad jeg snakker om nu. Men der kommer snart et GTA 6 jo. Jones, har dit GTA også opdateret? Jeg mener, de ved, hvad det der kommer. En ny bil eller sådan noget. Ja. Der er nogen. Det er en Camilla. Hold kæft. Det er så blødt, så det lyder sådan, som jeg smasker, når jeg spiser mig. Skriv noget i kommentaren, om I tror mig og Jonas, vi vinder. Jonas, prøv at se, hvorfor en shotgun jeg har. Det er den samme. I normal chest. Jeg har fundet nogle Jones. Ramt! Hvordan rammer jeg det der?
Hvordan er jeg lige blevet så god med håndlingen? Nej, de bygger godt. Jones for siden. Jeg vil ikke ind i den der by, for så tror jeg dør. Så gør du ikke, for jeg er der. Okay. Jeg er ude af landet, vejer her men ind til halvbag. De spiller dagligt til mand. Jeg var svalbag. Fik et team. Har du ikke kill? Skriv noget i kommentaren, hvad I tror, hvor mange kills jeg får. Eller hvor mange kills jeg får. Hvad tror I? Der er 2 Jones. Nej, jeg har fedtet fingre, Jones. Ramt. Den anden er også død. Body. Okay, ham her, han er god til at spamme. Ja, han er cracket. Hvid, død. Så jeg skal bare lige vaske min mus ud. Body. Pas på, Jones! Jeg har 4 liv. Jamen, vi har tabt. Skynd dig respawn, Jones. Skynder mig bare væk. Fuck, man. Jones, bare flyve langt væk, okay? Ikke ind i byen. Yep. Det var nemlig det, jeg sagde. Haha! Ham der, som der skød rockets efter os, han hoppede bare ned og døde til fall damage. Og det var lige for næsten på mig. Men tak for grappleren, by the way. Han gav mig en grappler, så jeg kunne komme op. Det var da sødt af ham. Den der, det var en jeg fuld lidt af et loot. Hvorfor kan jeg ikke tage den? Oh my god, jeg panikker. Det gjorde jeg også hen i skolen for en eller anden dag, mig og min sidemakker, vi havde ikke pakket vores madpakker sammen med alle, og så panikkede jeg bare fuldstændig. Ja. Og Alvin og Sally, det var bare sådan, oh my god, hvorfor panikker han så meget? Og jeg ved godt, at Sally, hun ser med derude. Det ved jeg! Jeg er ikke i tvivl. Og Rumpi. Jeg er ikke i tvivl. Jones, kom herop. Hvis du ikke kommer herop, så bliver jeg sur. Bliver meget sur. Kom. Skal vi lige vinde det her game? Just. Hold op, den teleporterede. Der er picklen. Jeg skal fandme have pickles for McDonald's. Hold op, jeg troede, det var et menneske. Var der noget godt heroppe? Nå, jeg skal bare vaske min mus. Kender I det, hvis I spiser pizza eller chips, og så er sideknapper her på musen? De bliver helt sådan glatte. Det synes jeg er piller irriterende. Jones, kender du det? Når du har spist chips eller pizza eller whatsoever, og så dine sideknapper på din mus. Nu ved jeg godt, du spiller ikke på Okay. Skynd dig hen til mig, Jones. Hjælp mig.
Og kom her, menneske. Jeg fik en. Godt, Jones. Det var bare godt, August. Godt, Jones. Og vi er på YouTube. Hold da op, Birk. Du fører allerede en masse grimme ord. Jones, der er 2 tilbage. Nå, Jones, der er 2 tilbage. Der er 1 hold tilbage. Okay, så I skal like og subscribe, hvis vi vinder. Og det skal I også gøre til Jonas. JDM Gamer. Jonas, de er her. Ja, uden mellemrum, det er bare JDM Gamer. Ikke mellemrum på JDM og så Gamer. Ja, meget. Jeg er på dem begge. Jones, jeg har cracket den ene. Godt, Jones. Ja, Jones. Ja, Jones. Ja, Jones. Og så den anden. Han er der. Jonas. Ja, Jonas. Okay, husk at like og subscribe. Vi ses i næste video.